cannot see when you are really a proper one. Goodbye. See you, no hand! No hand! Herning i november. Et år og en cykelsæson er gået på held, og direktør Bjarne Riis og hans hold CSC World Online forbereder den næste. Det er første gang, det nye hold samles. Første gang, at blandt andre Laurent Jalabert møder sine nye kolleger, og rytterne ved ikke, at Bjarne Riis i samarbejde med den tidligere jægersoldat B.S. Christiansen om et øjeblik sender dem ud på holdets første store udfordring, en overlevelsestur i en stor nordjysk skov. We are going out there to use the nature as a tool to get you wet and tired, to open you up and find out the resources we have on this team. As a team member, as a leader, find out what are your strong sides and your weak sides. De 22 ryttere, tre sportsdirektører og en snes hjælpere aner intet om, hvor de skal hen, hvor længe de skal være væk eller hvad de skal udsættes for. Meningen er, at de skal stresses og tvinges til at træffe hurtige, vanskelige beslutninger i pressede situationer. Bjarne Riis har delt sine ansatte ind i fem grupper, som nu skal lære på den hårde måde at arbejde sammen. De skal kunne stole på hinanden. De skal kunne dele opgave ud, dele over derude, når de sidder ude på cyklen. Og mange af dem vil måske umiddelbart sige, jamen, har de noget med cykelsport at gøre det her? Og jeg mener, det har de i allerhøjeste grad. Det er et spørgsmål om samarbejde, tillid. Og de kommer ud for stresssituationer her i dag. De kommer ud for nogle øvelser, hvor at, de skal kunne dele kommandoer ud, tage nogle beslutninger i kritiske situationer. Og det er det samme som hvis de sidder i en finale, der er nogen, der skal tage over, der er nogen, der skal tage nogle vigtige beslutninger, fordi at sportsdirektøren, han sidder der altså ikke lige, eller jeg er der ikke. Det er en afgørende situation. Ladies and gentlemen. Okay, guys. I wish you luck. Have a nice trip. See you in the next week. Første del af turen foregår i bus. Senere bliver gruppen sat af i udkanten af en skov, og herfra skal de klare sig selv. Hver især vil de fem grupper blive hentet af en militærbil og kørt dybt ind i skoven, hvor de vil være på fjendtligt område, vil blive jagtet, og hvor de selv skal finde vej gennem skoven ved hjælp af kort og kompas. Prøv at se, når de bare kører her sådan et sted, og der er krig. Næste bil, der kommer, det kan altså bare være tanks eller sådan noget. Afslappet, men nervøs stemning i gruppen med Rolf Sørensen, Hamburger, Jalabert og Blautsund. Bjarne Riis har delt grupperne ind efter et klart defineret formål, at bestemte folk med bestemte roller på holdet skal lære at arbejde sammen. Jeg vil jo gøre det her, fordi at vi skal løse nogle konflikter allerede nu. Det er bedre at gøre det nu, end i Flandern rundt. Så siger jeg, okay, mine stjerner på holdet, eller de vigtige, som jeg tror på, bliver nogle vigtige personer i nogle givende situationer. Dem sætter jeg sammen. Jeg sætter mine sportsdirektører sammen, alle sammen. Fordi der er også en kamp der. Og så får de lov at kæmpe mod hinanden herude. Ikke kæmpe, men samarbejde. De skal, fordi at ofte har man set, jamen, selvom det er et hold, og man tror, de kører sammen osv., så et eller andet sted, så modarbejder de hinanden. De skal finde ud af, at de har brug for hinanden. Laurent Jalabert er kaptajngruppens første leder. Han skal lede gruppen gennem skoven og ned til en sø, men undervejs skal de være så usynlige som muligt. På hele strækningen er de jaget vildt. De ved knap nok, hvor de er, og forud venter en tur på mindst 10 km i bæl mørke. Men Jalaberts gruppe kommer godt fra start. Rytterne er opmærksomme på faren og hurtige til at gemme sig, når de ser eller hører noget i skoven. Men Jalabert selv, han har valgt en passiv lederstil. Han holder sig mest i baggrunden. Men det er rigtigt. Jeg synes, vi skal drive op til den første her, og så dreje til højre, og så tage den der op der. Så kommer vi på en stor vej, der den der. Nej, den hvide der. Det kan godt være en halvstor. Ja, men det kan være, hvis de der, hvis det vi antager, det er de andre hold, så kan være,
de der fantastiske fyre, de har lejet løn lejligt med dem først. Det er dem, der er længst væk. Uh-oh. Er det de onde? I sportsdirektørernes gruppe er de knap så forsigtige, og så har de hurtigt lavet deres egen fortolkning af reglerne. Al kommunikation skulle have foregået på engelsk, men her taler man i stedet dansk og fransk. Hvad siger du? Prøv lige at holde kortet. Der. Johnny, hvis du stiller ved de her franskmænd, så oversætter lige. Ja. Stille og roligt. Hold lige. Hold lige. Ja, den her. Vi er her nu. Kun én gruppe er endnu ikke gået forkert på turen. Gruppen med Jesper Skiby og Nikolaj Bo Larsen er sluppet for forhindringer og er nu allerede tæt på den sø, der er turens første mål. Psst, kom væk. Samtidig inde midt i skoven er Jalabert, Hamburger, Sørensen, Blautsund, Hoffmann og Ritzel både godt stressede, nervøse og nærmest omringet af fjender. Mens Jalabert-gruppen nu er kommet helt ud af kurs på deres flugt, så ankommer gruppen med Jesper Skiby og Nikolaj Bo Larsen til søen. De har helt undgået komplikationer, og derfor er der overskud til skæg og ballade. Hallo? Hej. Bjarne, det er dig. Det er din bankmand. Hvad er det her til? Nikolaj Bo Larsen var gruppens leder på første del af turen. Nu overgår chefrollen til Arvis Pisiks, der dermed får ansvaret for at fordele opgaverne i gruppen. Pisiks og hans undersåtter er vandvejen som de første frem mod næste opgave. Og samtidig i Jalaberts gruppe er de stadig undervejs. På nuværende tidspunkt der er de altså rimelig trætte. Vi har været igennem ufattelig mange ting. Så de begynder ligesom, nogle af dem at miste lidt kontrol. En væsentlig del i det, vi kører lige nu, er også, at de tager kontrol. Og så bliver vi bare deres ordning. Hvad er det nu? Okay. Vi er ikke i position. Vi er jo på den måde. Altså, okay. Her er vi. Så kan jeg gå her. Der er jo en ukansion, ja. Nej. Men nu skal vi ikke bruge et almindeligt lys på, for det er jeg behøver sådan ikke. Hvad tror jeg på ham? Hun er jo ikke ekstra. Det der, det er den røde vej. Kan du se det? Ja, det var lige, jeg sagde. Ja, nu skal vi videre op. Ja. Arvis Pisiks har ledt sit hold frem til næste opgave. En af gangen skal de kaste sig ud over en skrant, og via en tovbro passerer en dyb grusgrav. Som leder er det Pisiks, der bestemmer rækkefølgen, og den respekteres af alle. Også Nikolaj Bo Larsen, der skal først over, og en noget søvnig Nicolas Jalabert, der skal sidst. Du har ansvar på radioen. Ja, det er det. Du slip. Du slip med hænder. We have to get down, everyone. And then I just point guys to go down first and second and third one in line. We can go all together same time. You picked Nikolaj to be first. Any particular reason? No, I think. I don't know what can be reasons that anyone will get down. I stay last one. Godt en halv time senere er Jalaberts gruppe om sider ved at nå frem til søen. Og selvom netop Jalabert aldrig har prøvet noget lignende tidligere i sin karriere, og stadig ikke aner, hvad der videre skal ske, så holder han masken og spiller spillet.
Comment ça va? Pas fatigué? Un peu. J'ai pas l'habitude de marcher. C'est pas toujours comme ça, Danemark. Hein? Non, mais je dis plus rien maintenant parce que je sais pas. Maintenant, on prend le bateau. Je sais pas où on va. Au début, je pense que c'est une petite marche de 5 km. Et puis, je pense qu'on va pas dormir encore. Mais c'est sympa. J'aime beaucoup. En times tid senere er også Jalabert-gruppen nået frem til Torvbroen, og efter de nervepirrende oplevelser i skoven har gruppen fået ny luft og nyt humør. I go first, and when something goes wrong, you don't go. You stay here, okay? And then I can catch everyone. Yeah, one by one. Gruppens nye leder, hollænderen Tristan Hoffmann, bliver bedt om at undersøge, om nogen i gruppen er bange for at kaste sig ud fra skrænten og derfor helst vil være fri. En test af, om nogen tør være ærlige over for resten af gruppen. I give you one advice, but it's your decision. Okay. And when you come down with the group, there will be another team leader. Okay. Okay. And that will be Bo. Turn off the noise, please. When team come down to the end of this one, you'll take over, you'll be in charge of the next mission, okay? I'll brief you down here. Is somebody afraid to go down? Yeah? No. You're afraid to go down? No. Oh, yeah. Hvis vi ikke kan stole på hinanden, hvis vi ikke er 100% ærlige, kommer og siger, jamen, at jeg har en dårlig dag i dag, jeg hjælper. Det er de andre, der skal køres for. Hvis vi ikke kan det, hvis rytterne ikke kan det, jamen, så vinder vi aldrig. Så når vi aldrig det resultat, vi gerne vil. Og jeg mener, det er meget vigtigt, at de kommer og siger til mig, til sportsdirektøren, til de andre rytter på holdet, hvis de sidder derude i finalen, og vi sidder med tre mand, jamen, vær ærlig. Jeg er ikke god nok til at kunne vinde. Jeg er over for mig. Jeg har været igennem det gang på gang på de hold, jeg har kørt, og ofte så har man ikke været ærlig i de givende situationer, og så har det været et andet hold, der har vundet. Jeg mener, hvis vi her fra starten er det første gang, vi mødes alle sammen, vi tager den ind i på sengen, vi kaster det ud i det med det samme. Jeg mener, den måde, vi gør det på med de øvelser her, det er, at de lærer hinanden meget bedre at kende fra starten af. De kommer helt ind til benen, de bliver stresset, de mærker deres kollegaers svage sider, deres stærke sider. Hvis vi får dem allerede nu, jamen så tror jeg, vi har et stort forspring, når vi når ud til for eksempel forårslæsninger, at de her beslutninger, du gør det, jeg gør det, jeg er ærlig over for mig, over for dig, du er ærlig over for mig, jamen det er alt for mega. Who's in charge for the team? Please come forward here. Jalabert-gruppen kom hurtigt og sikkert over grusgraven, og efter endnu en lang gåtur er de fremme ved den næste prøve, hvor Bo Hamburger er gruppens nye leder. Okay, the next mission you have to do is that if you look down there, there is a tunnel down. Yeah. Under. Okay, down under. Down underground is a tunnel. In the bottom of the tunnel, there's a pilot who's wounded. Yeah. Pilot? A pilot. Uh-huh. Very hard wounded. You have to take decision which four guys will go down there and take him up to the surface. Yeah. There is poison gas down there. Okay. So everybody have to wear a gas mask. Also the people who stay upstairs. You are allowed to use your lights to go down and pick him up. When you come to the surface with him, you have to carry him 50 meters the other direction. And then the exercise is over. Okay. So, do you understand now? I understand. Okay, I don't have to say it again? No. Okay, so. Michael has the radio. Good. Laurent's a little bit tired. Rolf, Martin, Tristan og jeg, we're gonna. Okay. Okay. Konsekvent og effektivt lederskab fra Bo Hamburger, men der er stadig et sprogligt problem i gruppen. Somebody is down. What? Pilot. He crashed. A person. Yeah. Is down. Let's take it up. And you stay. Yeah. You stay. Yeah. I can speak English.
Okay. Say no. No. Everybody has to go in. Only four. Go down. Tristan. Yeah. Tristan. Yes. Come on. Fire mand skal næsten 12 meter ned under jorden, og herefter bære den velvoksne, sårede pilot på omkring 90 kilo op til overfladen igen. Det hele foregår under psykisk pres, der er alt andet end behageligt i bunden af skakten, og også fysisk er det lidt af en udfordring. Cykelryttere er ikke nødvendigvis muskelmænd. Alligevel bliver opgaven løst uden de store problemer. Kun én væsentlig detalje havde gruppeleder Hamburger lige glemt i forbifarten. Yeah. Who was in charge of the four guys then? Did you say that? No? Yeah. No. Okay, so it's very important for you. If you split up any team as a team leader, you will always pinpoint a team leader for the next team. Like if you split them in groups, always say when you come down there, if anything goes wrong, you will be in charge down there. Okay? Sportsdirektørernes gruppe var hurtige på Torbroen, og derfor har de hentet ind på de seks holdkaptajner. Kort efter er de nået frem til skakten og den sårede pilot. For Bjarne Riis, der diskret fulgte med i baggrunden, var det netop i skaktøvelsen grund til at gøre særlig mange notater. Det, der er vigtigt for mig, det er at se hurtige beslutninger. Altså, der er en, der får kommandoen. Og han er, skal vi sige, in charge. Han skal lede gruppen og dele kommandoer ud. Han skal sørge for at få alle med. Det er tydeligt at se, at der var noget at følge op på, fordi at han kunne ikke tage sig af begge ting på en gang. Altså den lille gruppe, som han sendte ned i skakten, de to, der blev tilbage, der var han en af. Men han glemte at dele en kommando ud til den, der skulle være i skakten. Til den, der skulle have ledelsen i skakten. Han kan jo ikke delegere noget arbejde ud til nogen, og så ikke sætte en fører på. Der så man nogle situationer, ikke? Og det er sådan noget, man kunne arbejde lidt på, at overblikket simpelthen til at, hvad skal man sige, tage kommandoen, og så vide, hvad man har ansvar for. Alle grupper har nu været i gang i næsten 12 timer, og de ved stadig ikke, hvornår turen er slut. Jalabert-gruppen har fået ny leder. Rolf Sørensen har fået besked på at udpege, hvilke to af hans folk, der er blevet udsat for giftgas. Han vælger Tristan Hoffmann og Michael Blautsund. Give us the light. Two guys. No, just wait. Two of these guys have to give them some anti-gas. All right? Mm-hmm. So who of these two three guys? Which two of them would give these two guys the anti-gas medicine? What reasons? They're all experts. Laurent and Bo. If they're blood, you take it out. If they're not blood, you give the injection. Okay. You pull it out and give it some massage. Question? No. Det er kun vand, ikke? Jo, den skal man selv drikke. Don't put it in the bone, eh? Yes. Og så skal vi lige lave kontroltur. Hæ? Næste er fint. Og så giver du induktion. Olé. Flot. Så bare nålen ned i her. Bo, you saved my life. Bo. Bo. Ej, ej, ej. Relax. Danny and Rafael. I sportsdirektørgruppen er det rytteren Danny Jonasson, der skal behandle en af holdets nye folk, franskmanden Olivier Asmacher, for hans gasforgiftning. Men franskmanden er ikke helt tryg ved behandlingen. Stop. Så lader du kontrolsen. Yeah.
Hey, stop. Ja, det er fint. Bare tag den ud. It's okay. Svamhøj på gulvet. Ja, det er det. Vi vender den bare lige rundt. Nej, nej. Hemorragien er jo, eh? Doktor! De gasforgiftede har fået deres helbredende indsprøjtninger, og nu både Jalabert-gruppen og sportsdirektørerne kun 4 km march fra mål. Men 4 km, hvor de skal bære på et af gruppens medlemmer, en sidste fysisk kraftprøve inden nattens lidt kulinariske og sociale højdepunkter, varm suppe og koldt øl. 14 timer efter afrejsen fra Herning er CSC World Onlines første større styrkeprøve overstået. Et prøve på samarbejde, psyke, fysik og frem for alt ærlighed. Og efter 14 timers arbejde er det vel ikke for meget med en lille fest. Laurent Jalabert sagde til mig efter første halvanden time, tror jeg, den første event 2 eller første etape 2. Og sagde, hvor holder busserne, og nu skal vi hjem, og det var meget sjovt, og that's it, ikke? Men altså, jeg ved sgu ikke, om det var 5 eller 8 eller 10 timer selv, altså. Så kiggede han lidt på mig og grinede ironisk, ikke? Du kan bruge det utroligt meget hen ad vejen, ikke? Også for cykeløbende også, hvor du har en første mand, der skal køres for. Men altså, føler han ikke, at han ligesom måske har overskud den dag, men så må han også være stor nok til at sige, jamen, vi har ikke dagen, vi må ligesom prøve at satse på hinanden. Og det var ligesom det, der gik ud på i dag også. Ligesom at folk meldte ud, hvordan de følte, og hvordan de havde det, om de kunne klare det, og så videre. Og det kan vi helt klart bruge i sæsonen.